hi guys. Jeg er så ved det der penge tænkt taske. Der er der en vur, og den er helt herovre bagved. Vi gør sådan her, så åbner vi her, så trækker vi det der ting op, og så lige... Prøv lige at se, hvad det er. Hvad er sindssygt.